alle sammen. I dag så skal vi lave sådan en æggequiz. Jeg har min veninde Mathilde med. Vi har 10 æg, og det handler om, hvor godt vi kender hinanden. Så 9 af dem er hårdkogte, og 1 af dem er ikke. Ja, så jeg stiller hende et spørgsmål, så svarer hun, hvad hun tror. Hvis det er forkert, så skal jeg slå et æg i hovedet af hende. Hvis ikke, så skal der ikke noget, og så er det min tur. Ja. Godt. Så lad os begynde. Ja. Okay, det første spørgsmål er, hvor mange kærester har jeg haft? 3. Det er forkert. Og hvad er det så? Det er 4. Så, ja, det tror jeg. Okay. Forbered dig. Okay. jeg er lidt bange for, at det kommer til at gøre ondt. Så gør jeg det ikke. Okay. Det var ondt. Det var ikke det. Nej. Godt. Okay. Det var i hvert fald ikke det. Så er det... Så er det min tur. Så skal Frederikke den er på, hvis nogen svarer forkert. Så værsgo. Ikke så godt. Okay. Er du klar, Frederikke? Ja. Jo. Har jeg haft over 15 katte i hele mit liv? Og du har jo haft katte, ikke? Jo, men har jeg haft over 15 katte? Ja eller nej? Du har... Jeg siger bare ja. Det er korrekt. Hvad? Okay. Så er det Frederikkes tur til at stille mig et spørgsmål. Jeg er klar. Det næste spørgsmål er... Er min livret pizza? Ja. Det er rigtigt. Yeah. Wow, nu går det hurtigt. Ja. Ej, mamma. Ja, nu er det min hund, som der blev lagt et håndklæde om. Ja. Hun er en lille sovetryne. Er du klar igen? Yes. Hvad er mine 2 haderfarver? Pink og lilla. Ja. Seriøst? Ja. Jeg tænkte bare, at du ikke gad at have sådan nogle pigefarver. Okay. Nej, det er mine haderfarver. Se her, mamma. Seriøst? Ej, hvor er det fedt. Mamma, du må ikke spise æg. Mamma, nej. Ja, mamma prøver at spise de æg, vi skal bruge. Okay. Det er det tredje spørgsmål. Går jeg til sport? Tæller ridning? Altså, jeg tænker nok, sport det er jo noget, som jeg er sådan... Ja. Sådan som fodbold eller håndbold? Ja, noget jeg bare bevæger mig så meget. Man bevæger sig jo meget til ridning. Ja. Hesten gør. Ja. Ved du, går til ridning? Nej, jeg går ikke til ridning, men jeg rider. Men nej, det er ikke det tæller ikke, synes jeg. Nå, så siger jeg nej. Det er rigtigt. Ja. For jeg ved nemlig, du kan se på. Det er jo ikke sådan en sang, eller sådan, hun bevæger sig meget. Frederikkes tur. Det bliver spændende, det her. Det er bare det der, hvis jeg får et æg i hovedet. Ja, og det spiller ud over det hele. Er du klar? Det er forfærdeligt. Mamma, kom her. Så mamma. Okay. Tredje spørgsmål. Har jeg haft en mus? Ja. Nej, jeg har ikke haft en Nej. mus. Det var min storesøster, som havde en mus. Så skal jeg vælge det her ind. Jeg tror, det er det. Jeg tror, det er det. Nej, jeg tror, det er det. Det er bare det. Au, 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 au.
stoppe. Au. Så det... På den. Mamma! Mappe, nej, du må ikke spise. Okay. Vi skal Du bruge... skal fandme bare have det æg i hovedet. Okay. Skal vi egentlig stoppe, når det er? Nej, vi venter til, at alle æggene er færdige. Ja, indtil det. Okay. Ja. Okay, den her, den kan vi sikkert godt svare på. Elsker jeg min hest? Ja. Det er rigtigt. Den var ikke så svær. Nej, det var det ikke. Ej, mamma. Okay. Nu skal vi se, om du får et æg i hovedet igen. Nej. Har jeg brækket mit ben? Om du har brækket dit ben? Nej, men har jeg brækket noget mindre? Jeg har ikke brækket mit ben. Men har jeg brækket noget før? Et eller andet. Ja. Nej. Seriøst? Jeg har aldrig brækket noget eller forstået noget. Det har jeg heller ikke. Så skal du da ikke til i hovedet. Nej. Nej. Er I klar? Nej. Det var ikke det. Det var ikke det. Ej, nu føler jeg mig helt lykkelig. Okay. Mit hår, det er sådan helt klistret. Der er ikke. Okay. Ja, jeg er klar. Okay. Har jeg 8 dyr? Tæller dine søskendes også? Eller er det kun dine private? Ikke mine private, men sådan dem vi har, dem vi ejer. Mamba, Melina, Ronja. Ja. Nej. Du er over. Jeg har 9. Jeg har vist du er over. Jeg synes, skal du bare have æg på. Det er dejligt, ikke? Men jeg skal lige have håndklædet Og jeg rigtigt. tager det rigtigt. Ved du det rigtigt på den? Nej, det gør jeg ikke, men jeg ved bare, at du skal have det i hovedet, og det skal blive det rigtigt. Okay. Ej, seriøst, jeg tror, det er det rigtige, det her. Okay. Kom, nu skal jeg ikke ud og glemme mig. Det var det ikke. Ej, må jeg lige prøve igen? Nej! Okay. Ej, det føles altså meget som det rigtige, det. Ja, okay. Så er det endelig Frederik. Okay. Det glæder jeg mig ikke til. Jeg synes altid, det er mig, der får et eller andet. Ja. Hvad er min livret? Ej, men seriøst, det... Vi kan også springe over den. Så vil have en anden en. Nej, ikke hvis de er svære. Det ved man ikke. Det er livret. Det har jeg jo ingen anelse om. Jo, jeg har 2. Hvad er det for nogen? Tænk lidt på måske spaghetti og kød. Nej. Ja. Nej, burger. Burger? Burger. Tror du burger? Burger. Nej. Det er ikke burger. Hvad er det så? Det er kartofler med persillesauce. Det var, Klar. du skal ikke tage det rigtige. Det her, det er så godt. Jeg tror, det er det rigtige. Nej. Lad være. Det er ikke det rigtige. Det var skam ærgerligt. Ja. Ej. Ja, meget ærgerligt. Meget ærgerligt. Ikke? Ja, så ærgerligt. Mamma. Ej, hun er ret cute. Okay. Bruger jeg make-up? Til dagligt? Eller for sjov? Altså sådan til daglig? Nej. Altså nogle gange, hvis det er sådan, skal sådan for sjov, sådan Ja. lave det, så ja, men... Det er som sidste gang. Ja, hvis jeg har set min sidste video, den var også sammen med Tilde, hvor jeg skulle lægge make-up Ja, på mig. det blev så grimt. Det blev helt vildt grimt. Undskyld, det er ikke for at gøre Okay. dig ked af det. Ja, den kom, når måske lidt svær.
Har jeg haft 4 hamster, som blev spist af et andet hamster? Om 4 af dine hamster er blevet spist af et andet hamster. Ja. Altså, det er ikke helt meningen, synes jeg. Men jeg tænker, måske vil du gerne have mig til at tro på, at du vil lave et mærkeligt spørgsmål, eller et... Eller så vil du tro, at jeg vil tro på et mærkeligt spørgsmål. Og derfor vil det være det... Ikke... Nej, okay. Okay. Ja eller nej? Ja. Tror du det? Nej. Tror du nej? Ja. Tror du ja eller nej? Nej. Det er forkert. 4 af mine hamster er blevet spist af min storesøsters hamster. Nu er det ikke tid. Seriøst? Nej. Nej! Den her så god ud. Nej! Det ligner det. Nej! Det var ikke det. Okay. Vi har 1, 2, 3, 4 æg tilbage. Det bliver spændende, det her. Om den her, den ved du jo, det er forfærdeligt. Hvad er min yndlingsfarve? Pink. Det er rigtigt. Det er lige præcis, det står. Okay. Derned. Nej. Så skulle jeg tage nogle svære spørgsmål. Så Ja. er du sikker på at vinde. Så jeg aldrig vil. Altså, Okay. Her. Det er sådan et spørgsmål, jeg ved ikke helt, om hun kan svare på det. Det tror jeg godt, hun kan. Er min hest 5-gænger? ja, det er den. Men den er ikke så god til et eller andet. Det er sandt. Han er ikke så god til pas. Ja, det er rigtigt. Jeg ved bare en masse om Grania, der. Men jeg ved også en masse om Grønja. For eksempel er hun ikke så god til højre galop. Og hun er ret langsom. Hun er slow hest. Okay. Det er hun. Hvor mange katte har jeg? Okay. Jeg ved, du har, hvad hedder hun nu? Jeg ved, du har 3 katte. Men jeg ved ikke, om du har flere. Jeg gætter på 3. Det er rigtigt. Ja! Hvor er det ærgerligt, det her. Det er sjovt, Det hele er her. sådan noget, du godt ved. Det har fået en masse. Okay. Her kommer jeg måske du ikke ved. Nej, Mamba, hun ligger om påklæden. Så, okay. Hvad med det? Her, nu kommer der et spørgsmål. Jeg ved ikke, om du ved det. Jeg ved ikke mere. Okay. Hvor gammel er Grani? Han er... Jeg ved det. Er det? Men jeg ved det heller ikke. Jo. Nej. Jo. Gæt. Hvad? 19. Ja! Det er rigtigt. Han er 19. Nej, men det kan ikke ligge der, hvor han kan. Kom så, Mamba. Ja. Sådan. Det misser du. Der er kun, hvor mange er tilbage? Ej, mit hår, nu er det sådan helt stift. Det er Jeg sjovt. har et kæmpe bad bagefter. Der er 4 æg tilbage, det står vi. Er det her desværre? Nej. Nå. Er det? Jo. Men det ved du jo godt, altså. Hvad går jeg til i min fritid? Du går